Hej alle sammen og velkommen til denne video. I dag vil jeg vise, hvor hypermobil jeg er, som I nok ikke kan se på mig. Men faktisk er den her hånd og den her hånd, de er faktisk hypermobile. Og til jer, der ikke ved, hvad hypermobil er, hvor man kan gøre alle mulige ting med. For eksempel, jeg kan dreje hele min hånd rundt, så den ser sådan her ud igen. Kan I se? Okay. Det er hypermobil. Jeg kan ikke så godt med den anden, men lidt. Ikke? Og så kan jeg faktisk gøre sådan nogle få. Jeg ved ikke helt, om I kan se det, men... jeg finder helt fandt noget. Jeg tænker, det var det for denne video, så hej hej.